Noget af det musik, jeg har lyttet mest til, det er faktisk Dire Straits, da jeg var yngre. Det har jeg godt nok lyttet meget til. Og så har jeg lyttet rigtig meget til Jamie Cullum, som er en britisk jazzpopmusiker, som ligesom formår at blande pop med jazz rigtig godt. Og ellers så faktisk også James Bond musik. Altså hvis du kigger der oppe i hjørnet der hænger han. Og det er, det er musikken til Bond-filmene. Det tror jeg egentlig også har været en stor del af den inspiration, jeg har fået. 1, 2, 3, 4, Der var en på et tidspunkt, der sagde til mig, at Victor, jeg tror, når du synes noget det er fedt, eller du bliver rørt, når du synes noget er fedt, og jeg bliver rørt, når jeg synes noget er smukt. Og det synes jeg, det har jeg tænkt på et par gange siden. Det tror jeg, han har fuldstændig ret i, fordi jeg bliver påvirket af sådan noget som Sammy Davis Jr. og Count Basies album der, hvor der bare er fuld smæk på, og du ved, jeg kan ikke sidde stille, altså jeg har brug for at danse. Count. Yes, Sam. This will be my shining hour. Det sidste af de 3, det er Dancing with the Witches, som er et big band nummer, som så tværtimod er relativt nyt, som jeg skrev faktisk i Norge, hvor jeg var sammen med mine brødre. Der har faktisk et billede hængende lige her. Det her, det er, jeg tror nok det er Lofoten. Det er jeg ret sikker på, det er et eller andet sted i Lofoten. Og der skrev jeg faktisk den eneste sang, jeg har skrevet, altså hvor jeg har skrevet noden i hånden, uden at have nogen former for computer. Jeg har sådan en kasse, der indebærer studenterhue, gamle Aston Martin legetøjsbiler fra, nu skulle jeg til at sige, dengang jeg var James Bond-fan. Det må man på mange måder sige, at jeg stadigvæk er. Så, men jeg leger ikke så meget med bilerne mere. Jeg tror også, jeg har gemt den er her. Ej, hvor fedt. Se, det er den oprindelige. Det er ligesom sådan melodistemmen af blæsearrangementet. Sådan siger hele melodien, det er jo virkelig bare ottendedel. Ja, og der er noget artikulation og noget. Ja, og det er sådan, jeg vil gerne have sådan lidt en crooning fornemmelse på det, at det ligesom kommer til at være flydende, men man skal også kunne høre, hvad jeg siger. Ja, som Frank ville have gjort. Som Frank ville have gjort. Fuldstændig. Ubevaret. Ja. Det er klart fedt. Ja. Jamen lad os prøve. Lad os gå i krig. Det er dejligt. For at få det lige præcis, som man gerne vil have, så kan det godt tage en times tid per sang og indspille en vokal. Det at lave musik indebærer ofte en masse uforudsete udfordringer. Altså, fordi du siger, the unknown, the things you say, og vi sidder bare, Det tror jeg også federe. Fordi alt det andet, det ruder. Det her sted, jeg synes, det er mega svært, det her sted. Og der tror jeg også bare, du skal walk, faktisk. Eller to feel. Ja. Fordi at der sker så meget i blæserne. Jeg tror, det er vigtigt, at der er nogen, der... At I to I bare er mere lige, men det er lidt en generel ting, for når der bliver noget action, så på kicksene, så render I en lille smule fra den, ja, det hvor det ville være federe, hvis I bare stod der. Ja. Og så I kunne, og så det er der ligesom ligger på tværs blæser.
Når I kommer ind der i A2, og spiller de selv. Den skal man mærke, den der. Det skal virkelig bare være. Altså. Ja, god energi, synes jeg. Så lige en my mere smil på. Ja, selvfølgelig. Så bliver det godt. Også, der er jo lige nogle enkelte lavere, der er en lille smule lav på pitchen. Så, Okay. Og der tror jeg også lige, smilet det vil lige samle dig. Okay. For nu at være total detaljerytter, ikke? Det er da fremragende. Detaljerytter, det er et godt ord, fordi jeg står tit, når man snakker med sine svigerforældre, for eksempel. Nu snakker de så tysk, så det skal det ikke. Ja. Der mangler et andet ord end flueknipper. Detaljerytter, det er bedre. Det er meget forskelligt at track vokal ind i et studie og synge live. Fordi live, der kan der være mange lyde omkring en, som gør, at det kan være svært at høre sin egen stemme. Men når du står inde i et studie, så har du hovedtelefonerne på, og stemmen går lige ind i ørerne. Og det betyder så, at man ikke kan høre sig selv akustisk. Så ens klang, den er faktisk også lidt anderledes. Og samtidig så er det faktisk også lidt lettere at synge rent, fordi at man kan høre sig selv så klart. Yes. Altså jeg føler mig egentlig ganske overbevist om, at vi har, hvad vi skal bruge på omkødet her. Jeg kunne godt lide det her take også. Ja, okay. Jeg kommer ind, ikke? Ja, jeg gør det. Det er nok lidt tidligt på dagen at starte. Det er en glidebane. Ja. I see you dancing with the witches when you're not with me. You dance.